Yo, this party is lit. Yeah, can you go get us some beers, Daniel? I am feeling thirsty for some series. Ja, jeg går lige op i baren. Nej, jeg har ingen penge. Hvordan skal jeg betale for de her øl? Hvad skulle det være? Jeg er altså helt flad. Kan jeg ikke bare få de her øl gratis? Står der Røde Kors på den her t-shirt? Nej, der står mobilkus. Can me and my Nigo Daniel get a series, or what? Er du venner med Kanye West? Okay. Her er en hel kasse med Sears, og så også lige en hel masse vodka Red Bull. Let's drink this shit and go to Royal Casino. Så er vi klar til nye semester med medicinstuderende, hva'? Jeg kan mærke, at det bliver et pissefedt forløb. Og jeg er mere klar end nogensinde før til at være en del af det. Men har du slet ikke set nyhederne? Hvilke nyheder? Tiden for gode rusforløb er forbi. Jeg har kanaliseret hele andet semester i en bombe, designet til at fjerne livsglæden, empatien og medmenneskeligheden fra alle tutorer. Jeg har gemt en bombe, så ingen kan finde den, men lokationen er gemt i den her ligning. Nej. Skulle jeg vidst, at han ville gøre et eller andet? Jeg ved, hvad jeg må gøre. Transformer! Pepsi, Max, Marsdreng. Nej. Regnbue. Regnbue for enden af regnbuen. Okay, den er alt for avanceret, den her bombe. Der er kun 3 mennesker, der kan løse den.